Såfremt der findes en lampetast på dørstationen, er det denne, der er programmeringstasten. På Sidlevario er programmeringstasten lampetasten i højttalermodulet. På vores Sidle Classic produkter af type 1, hvor der er 7x7 huller, sidder programmeringstasten i et af hullerne. Er det Sidle Classic type 2, hvor der er 8x8 huller, kræver det, at man får forpladen af. Dette gøres ved hjælp af en Umbraco-nøgle. Højttalermodulet er placeret bagpå, og her sidder programmeringstasten. Dette indbygningshøjttalermodul kan også anvendes til andre forplader end Sidles. På Sidle Stile skal man også have forpladen af. Der findes et specielt Sidle-værktøj til Sidle Stile. Er det en af de brede varianter, findes der en lille lås i toppen i midten. Denne skal drejes op, så den står lodret op. Herefter skal skinnerne i hver side skubbes op. Dette gøres nedefra. Er det den nyere model, kan Sidle-nøglen stikkes ind i siden for derved at skyde skinnen op. Den lille lås i toppen kan være låst enten ved at være drejet til højre eller til venstre. Med et let vrid drejes denne pæl op, så den står lodret op. Programmeringstasten findes i et lille hul på højttalermodulet. Når forpladen bliver sat på igen, skal skinnerne i hver side skydes nedad. Den lille lås i toppen, såfremt denne findes, skydes enten til højre eller venstre. Så er den låst. På varianten Sidle Compact Select med eller uden video findes programmeringstasten under opkaldstrykket. Denne er markeret med et lyssymbol. Ønskes mere information, findes dette i systemhåndbøgerne.